der først lader slå hul på den by. Nå. Nå. Thomas. Du er... Det fede er bare, at det er masse, det går over. Det er fedt. Han sidder der mega misundelig over, at han selv vågner op til... Jeg gør det ikke. Ja, ja. Ikke nu i hvert fald. Hvor vil du gøre det? Jeg overvejer, det ville jeg også gerne vide. Altså, Umar, jeg vil tage op det der dør med skriftestolen ind til. Ind i stolen? Ind i stolen? Ja. Ja. Man skal lige være hurtig, hvis man hører den gode stemme. Jeg ser på, at hun er meget beæret. Hvem stemmer du på? Spørg mig om noget mere. Sig noget nyt. Spørg på din dag, hvad der er. Spørg på din dag. Det der Big Brother. Christian, nu slapper du af. Mere. Nå, er det sagde den også i går, ikke? Mm. Nå, to gange. Man kan også gå ind i slusen også. Ja, to til Cliff og en Melander. Man går ind i slusen, og så går ind i skabet. Til Melander? Hvorfor til Melander? Går ind i skabet, og så går ud igen. Du bare gik ud i haven. Du har sgu bare en kost. Så er det 10 minutter. Det var mørkt, mand. Så forstod ikke, hvorfor jeg skulle lige... Jeg får vild. But I know something you don't know about the little voice. She knows how she looks like. Mm. I saw the voice as well. Det tror jeg også. Jeg gjorde. Men det var på afstand. Er den blot? Jeg har taget ud af mandag, så den er klar. Ja. Ja. Ej, hvor jeg misunder dig. Jeg kommer til at røre på bordet. Jeg håber, man kan få lov at hilse, når... Du skal bare lige vaske fingre først. Jeg har ikke tænkt mig at hilse med fingrene. Jo. Det er sjovt, du morder så meget over det. Jeg morder mig over meget, mange ting med dig, Mads. Det er helt sikkert. Jeg har sådan... Du har en god underbeholdningsværdi for mig. Nej. Og du griner jo af mig. Der er jo intet med mig her. Du er et ondt, ondt menneske. Ja. Stem på Umar. Au. Nå ja. Nej, hold nu. Jeg skal lige passe på, at jeg har fået et sår på armen. Mads, han rammer. Hvorfor? Fordi at jeg prøvede at onanere ham. At onanere ham?